I den her video skal vi prøve at kigge på beviset for middelværdi for en binomialt fordelt stokastisk variabel. Så jeg har x er en binomialt fordelt stokastisk variabel. Man skal selvfølgelig ikke skrive alt det her op, hvis man er til en mundtlig eksamen. Det skal man egentlig bare sige. N det er antalsparameteren, P det er sandsynlighedsparameteren, så vi plejer at skrive ultrakort. X er binomialt fordelt med N og P som parametre. Jeg vil gerne prøve at lave et bevis for, at middelværdien altid for sådan en type variabel er N gange P. Jeg vil kun lave beviset i det tilfælde, hvor N antalsparameteren er 3. Så vi laver kun beviset, når N er lige med 3. Man kan lave beviset for alle værdier N og for alle værdier P, bare de positive. Men det er jo kun vist det i tilfældet N lig 3. Når vi skal udregne middelværdi, så skal jeg jo bruge generelt formel 99 i formelsamlingen. Formel 99 den siger, at jeg skal tage et udfald og gange med en sandsynlighed, der hører til, plus udfald gange sandsynlighed, der hører til, plus og så videre. Lige så mange gange jeg har udfald og sandsynligheder. I vores tilfælde, hvis jeg har n lig med 3, så kan jeg jo have et udfald, der hedder 0 succeser, 1 succes, 2 succeser eller 3 succeser. Det er alt, hvad jeg kan få. Så jeg skal altså have 0, 1, 2, 3 stående. Så skal jeg også have fat på sandsynlighederne, der passer til de udfald. Og der har jeg jo en formel for sandsynlighed for binomialt fordelt stokastisk variabel. Hvis jeg har R succeser, så er sandsynligheden for præcis R succeser kan altid udregnes som Kn, R gange P i R gange 1 minus P i N minus R. Det er min generelle formel for binomialt fordelte sandsynligheder. Nu skal jeg så prøve at kombinere de to her. Så middelværdien bliver 0 gange P af x lige 0, det vil sige 0 succeser, plus 1 gange P af x lige 1, plus 2 gange P af x lige 2, plus 3 gange P af x lige 3. Der har jeg brugt formlen for middelværdi, og nu har jeg skrevet den op med binomial sandsynlighed. Det første her, 0 gange et eller andet, det giver jo 0. Så det der, det forsvinder fuldstændigt. Herover der kan jeg jo bruge min formel til at skrive op, hvad sandsynligheden giver. Det kan jeg også der, det kan jeg også der. Så my bliver 1 gange K3,1, fordi min n var jo 3. Gange P i, og det var så 1 gange 1 minus P i 3 minus 1, det er 2, plus, så er jeg færdig med den her over, så skal jeg tage den der, det er 2 gange K 3,2 gange, og så skal jeg have P i anden gange 1 minus P i første. Plus 3 gange, og så skal jeg have K3,3 gange med P i tredje gange 1 minus P i 0. Så nu har jeg skrevet op, hvad mine sandsynligheder er ved at bruge binomial sandsynlighedsformel. K3,1, det betyder, at jeg skal vælge 1 ud af 3. Det kan jo laves på 3 forskellige måder. Så det tal, der står der, det er egentlig bare et 3-tal. K3,2, jeg kan slå det op i Pascals trekant. Jeg kan også sige, at jeg skal vælge 2 ud af 3. Det kan også gøres på 3 forskellige måder. Og K3,3,
Ja, hvis jeg skal vælge alle sammen ud af 3, så kan det kun gøres på én måde. Så her står der 1 gange 3. Her står der 2 gange 3. Her står der 3 gange 1. 1 minus p i 0, det giver jo 1. Så noget opløftet til 0, det giver jo 1. Så her står der egentlig et 1-tal. Her står der jo 1 minus p i første, men der kan jeg jo bare se bort fra den der, fordi det er bare 1 minus p. Så jeg skal bare gange p i anden ind i min parentes på alle pladser. Og herover der gav det bare et 1-tal, så det giver p i tredje. Tilbage i den første, og der står jo kvadratet på en toledet størrelse. Det kan man jo udregne som 2 parenteser, 1 minus p gange 1 minus p. Hvis jeg prøver at samle op, hvad jeg har fået indtil nu. 3 gange 1, det var et 3-tal. Så står der p, og det herude kunne regnes ud som 2 parenteser gange sammen. Hvis man lige prøver, så giver det 1 plus p i anden minus 2p. Man kan selv prøve efter at gange parenteserne ud. 2 gange 3, det er et 6-tal. Og så skal jeg gange p ind i parentesen herover. Så der står p i anden minus p i tredje. Og så står der 3 gange 1 gange 1 gange p i tredje. Det er 3p i tredje. Herover der skal jeg lige have 3-tallet og p'et ganget ind på hver plads inde i min parentes. Det giver mig 3p. Det giver mig 3p i tredje. Det giver mig minus 6p i anden. P gange p giver p i anden. 3 gange 2, det giver 6. Den her, det giver 6p i anden. Minus 6p i tredje. Og så plus 3p i tredje. Så skal jeg til at have sammenlignet, hvad jeg har. 3p i tredje minus 6p i tredje plus 3p i tredje. De går simpelthen ud med hinanden og giver 0. Minus 6p i anden plus 6p i anden. De går også ud med hinanden og giver 0. Det eneste, der er tilbage, det er 3 gange p. Så det her. Jeg har altså bevist, at min middelværdi ved nogle regninger giver 3 gange pi. Og min n var jo netop 3 fra starten af. Jeg har altså bevist, at middelværdien for en binomialt fordelt stokastisk variabel altid giver n gange pi i det her tilfælde.